Jeg ved bare, Hvad skal slet ikke på arbejde? Nej, det skal du. Du ligger lige med en masse penge, Mathias. Jeg tænker nok. Tillykke. Det er du skulle. Hej, velkommen til. Okay. Men der fik I mig. Hvad for noget? Ja, kostymet. Jeg er en kæmpe baby. Jeg blev delt karameller som kæmpe baby. Jeg hedder rigtig Christian, det er rigtig nok. Okay, det er noget. Fan. Så er I simpelthen Jean-Grad Hermansen. Ja, ja. Ringen til dig igen nu, har jeg lavet. Det var godt, at jeg ikke ringede til ham og spurgte, var det nummer 7 eller hvad var det? Ja, det var godt nyt. Vi var meget tvivl, om der kom 3 eller 4, det var meget. Ej, mine bare Også det var helt. Nå, det er sgu da hyggeligt at se jer. Ja, Ja, det siger du nu. Ja. Så behøver jeg måske forklare lidt, hvor jeg er. Nej, det var Hun ved alt. Selvfølgelig. Det skal ikke noget før i morgen kl. 9. Hvor du vågner på en biskopud ude i Nordsjøen. Ja, det kan jeg også, der er du i Bilbao. Nu har jeg tænkt, hvad fanden laver man slet her? Så fulder sig på en hverdag? Ja. Midt på dagen? Ja. Det har jeg ikke så været.